Hej. Velkommen igen. Jeg er Morgan Kjærstorff, idémanden og skaberen bag bevidsthedsmedicin og mental coach. Bevidsthedsmedicin. Der er mange, der spørger, hvad er det? Bevidsthedsmedicin er frekvenser, der går ind og hjælper din hjerne med at danne de frekvenser, som hjernen har brug for i forskellige situationer. Og det sker via frekvenser, blid musik og underbevidst tale. Det er sådan, at din hjerne er det bedste apotek, der findes. Hjernen kan danne al den medicin bedre, end man kan lave syntetisk. Og det virker endda helt uden bivirkninger. Så hvorfor bruge en masse penge på en masse dyr medicin, hvis din hjerne selv kan skabe det, og endda bedre og uden bivirkninger? Og det er det, mine bevidsthedsmedicin CD'er gør. Bevidsthedsmedicin CD'er eller lydfiler, for du kan også downloade dem. Så jeg glæder mig til at hilse dig velkommen på www.bevidsthedsmedicin.dk. Vi ses!